Nå, jeg må have flere ting. Øhm, øhm, jeg havde ikke glemt det. Nå, jeg skal have flere soldater. Nej, ikke soldater, flere mænd. Og i tilfælde af, at jeg bliver angrebet, så har jeg to ting, jeg kan gøre nu. Det er altid godt nok. Det er altid godt. Nu er der to steder, jeg kan få dem fra. Um, Hvem er nu online?